God aften og velkommen til denne dokumentar om børns arbejdsvilkår før og efter industrialiseringen i 1800-tallet. Så lad os tage en rejse tilbage i tiden. Skal vi lige en tidsmaskine? Wow, 1800-tallet. Hej, hvad vil du? Jeg er Claus, jeg er en ydmyg hyrde. Hej Claus, jeg skulle finde nogle børn. Er der nogle børn her i området? Ja, men du skal bare gå længere ned af. Okay, tak. Hej med dig. Hej, Hvor gammel er du? jeg er 6 år. Okay, og hvad står du og laver? Jeg pløjer jorden for min familie. Okay, hvorfor gør du det? Jeg gør det sådan, så vi kan få nogle penge, så der kan komme mad på bordet. Okay, hvilket andet slags arbejde gør du end lige at pløje marken? Jeg malker køer og hjælper med nogle pligter sammen med min far. Okay, hvad så med din skole? Ja, det kommer efter pligterne. Nå, okay. En fabrik. Hej. Må jeg lige noget dig? Svært arbejde nu. Jamen, er du ikke kun et barn? Jo, det er. Nå, hvorfor arbejder du så? Det er fordi mine forældre, de skal have penge, ellers skal vi ikke få mad. Nå, okay, laver du andet end syg her? Men jeg syr bare på fabrik 3. Nå, okay, jamen... Det er lige fløjtet, så du Altså, bliver nødt til at gå. Du skal arbejde færdig. Undskyld. Jeg er i gang. Gå nu.